To stolte slægter i Verona by. De to stridende familier kommer. To unge elskende. Hvis kærlighed og sørgelig død. En kulsort sommer. Til sidst gør endet på den gamle strid. Nu skal der danses, unge venner! Dans! Nej, far! Hold op! I har bedraget mig! Hvem er den pige der? Hvad skønhed er først nu i nat, jeg ved? Romeo! Tal ikke til mig! Skynd dig hen til kirken! Du er forelsket! Skal jeg gifte mig? Bliver det med Romeo, som jeg ved, jeg hader? Fandtab med jeres hus. I nat, min Julie, sover jeg hos dig.